For godt og vel en uge siden, der fik jeg en gave af EA, og det var den her. Jeg ramte faktisk mig selv i hovedet. Jeg gik ikke helt som planlagt med det. Jeg fik en PlayStation 5, så tak til EA for det. Og det betyder altså, at jeg nu fremover kan spille FIFA Next Gen, som de så fint kalder det. Og ja, jeg spillede altså Weekend League med en PlayStation 5 controller, men jeg spillede slet ikke den her Next Gen version. Jeg spillede den gamle PS4 version. Og jeg har slet ikke spillet PS5 version endnu. Før i dag. Og jeg må indrømme, at jeg ikke rigtig kom til julestemning endnu, men den der gave 4A, den hjalp. Men jeg føler stadig, at jeg er et stykke derfra at være hele julestemningen. Men sponsoren på dagens video, de har hjulpet markant. For den her video, den er simpelthen sponsoreret af ingen andre end SteelSeries. De er tilbage, og vi elsker dem stadig. Jeg har altid været en af SteelSeries' allerstørste fans, så når man så lige gør at sponsorere en video samtidig, endnu større fan. Men hvordan har SteelSeries så fået med julestemning? Jo, de har sendt et par gaver faktisk i flertal. Men den bedste gave, det er det her nye Arctis trådløse headset. Og jeg er ikke typen, der går ind for falsk reklame, så jeg håber, I stoler på mig, når jeg siger det her. Bedste headset, jeg nogensinde har prøvet. Og det er altså ikke tvunget til at sige. Og det er altså ikke kun mig, der skal gå herfra med sådan et lækkert headset. En af jer får nemlig også mulighed for det. Men det kommer vi ind på lidt senere, fordi det er fint. Gaver. Vi kan alle lide gaver. Julens tid. Hippora. Men jeg er ikke helt i julestemning endnu, så lad os pimpe det lidt op. Sådan. Så er vi lidt mere julestemning. Ja, de er faktisk en julesweater. Og sådan en kan du faktisk også være heldig at vinde. Men ja, det kommer vi til. Hvad for et headset er det, jeg snakker om? Det er det her. Det havde været akavet, hvis det bare fløj ned og bare smadrede det. Men det gjorde vi ikke. Og jeg tænker ikke, det er helt tilfældigt. Det er bare et gæt. Det sorte og hvide, det ligner tilfældigvis PlayStation 5 på en prik. Og det er fordi, at det her, det nemlig virker til PlayStation 5'er. Og det skal jeg selvfølgelig også have testet i dag. Som sagt, det er trådløst. Holder det så strøm i sådan 2 minutter? Det var rimelig dårlig reklame, hvis jeg så sagde ja nu. Det gør det ikke. 24 timer, mine damer og herrer. Det har jeg alligevel ikke prøvet før. Og nej, det er selvfølgelig ikke, fordi det er designet til en PlayStation 5. Du kan bruge det på PC, mobilenheder, selv Nintendo Switch. Og ja, det er altså ikke kun mig, der har talt det her op. Både Kraus og Opinion er meget misundelige på, at jeg har fået det her headset. Og jeg ved tilfældigvis, Opinion har en Nintendo Switch, så det kan være, han vil låne det dertil. Men ja, lækkert, trådløst. Og selvfølgelig, så kan vi lige lave den her. Bang. Så er man altså gamer. Ej, så røg den opad. Ej, cringe. Vi skal lige. Bang. Så er jeg klar til at flække folk i CS. Og det vigtigste for mig, og der ved jeg ikke, om jeg er den eneste, der tænker sådan. Men grunden til, at jeg simpelthen bare nu allerede kan sige mit yndlingsheadset nogensinde, det er, at du kan have det på i, ja, alle 24 timer, uden at gøre ondt. Jeg ved ikke, om jeg har en sårbar hovedbund, eller hvad det er, eller følsomme nok med ordet. Men på normale headset, det er så dumt, jeg har en næsehue på nu, det kan jeg godt se. Vi skubber lidt frem så. På normale headset, så den her ting, der sidder heroppe i toppen, ugen, den bliver bare smadret ned mod hovedbunden, og det gør bare ondt efter sådan et par timer. Jeg ved ikke, hvordan, men det er simpelthen designet, så der er hul igennem, så det eneste, der rammer dit hoved, det er altså det her sorte bånd, som netop gør, at du slipper for at have ondt i skallen hele tiden. Så ærligt, jeg kan simpelthen ikke takke SteelSeries nok for at have givet mig det her headset. I har længe set, at jeg ikke har brugt headset. Der er en grund til det. Okay, der er flere. Jeg hader ledninger. Det her det er trådløst. 2. Jeg får simpelthen ondt i hovedet med tiden. Men jeg føler, at det her det er specielt designet til mig, så det er perfekt. Men ja, SteelSeries, de gavehumør, de giver det her til mig. Og de giver selvfølgelig også et til jer. Men derudover, jeg nævnte, at I også kunne vinde den her. Der er flere julegaver. Hvis Kraus anser med, så bliver han glad for den her. Julesokker, let's go. Hej med chatten for SteelSeries. De kører meget temaet, hvor der står for glory. Her på kanalen, der kører vi mere til glory. Som I kan se, så kan man få et klistermærke på Pinge. Du kan få noget, der ligner en pære, hvis du vender den sådan her. Jeg tror, den skal vende sådan her. Altså, interessant hovedform, de har givet julemanden, men fair nok. Og så sidst, men ikke mindst, 2 i 1 klistermærker for glory. Så ja, hvordan kan du vende de her par strømper? En lækker julesweater. Det kan være nøglen, han gerne vil have den. Og ikke mindst, det her alt for lækre Arctis 7P Wireless Headset. Jo, det er heldigvis meget simpelt. Du skal skrive en kommentar om, hvorfor at du skal vinde headsettet. Det kan være, dit headset det er i hvert fald fra hinanden. Det kan være, dit headset bare har en ledning, du gerne vil have trådløst. Eller også kan det være, at du eventuelt er en rigtig god ven, bror, søster, mor, onkel, mormor, hvad end du er. Og vil give det til en ven, som eventuelt har problemer med deres headset. Især hvis det er den ven, som på Discord lyder, som om han sidder inde i en tsunami. Og derudover så skal du smide en kommentar med dit Instagram-navn. Man kan ikke skrive til folk på YouTube, det er håbløst. Så skriv dit Instagram-navn, skriv hvorfor du skal vinde. Og så skal du også huske at følge mig på Instagram, så jeg rent faktisk kan skrive til jer. 3 simple ting, så kan du vinde det her headset, og lad os hoppe i gang med min allerførste kamp på PlayStation 5. Og min første kamp på PlayStation 5, eller Next Gen, for jeg har trods alt spillet på PlayStation 5. Men ja, I kan også se knapperne nede på den, det ser lidt anderledes ud. Det bliver altså i en draft med det her hold. Jeg gad ikke gøre videoen 58 minutter lang ved at lave draften. Det er heller ikke holdet, der er specielt vigtigt. Det er mere, hvordan gameplay det føles. Er det bedre? Er det dårligere? Er det hurtigere? Er det langsommere? Det glæder jeg mig personligt til at finde ud af. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente, udover at jeg tror, folk er ret gode herpå. Men så længe jeg bare kan sige, okay, det ser federe ud, og det føles bedre end PlayStation 4, så er vi sådan good to go. Jeg kan i hvert fald sige, at menuerne langt bedre. De flyver jo rundt, hvilket er ret fedt at se. Men ja, lad os hoppe i gang med min allerførste kamp på Next Gen. Hvilket føles mærkeligt at sige. Hvad siger vi modstanderen? 2 Boca Juniors. Det... Okay, det gik stærkt. Jeg nåede ikke engang at se holdet. Okay. Vi er så i gang. Hvad er det her for en kameravinkel? Kvaliteten er bedre. Hvad er det, jeg kigger på? Hvad?
Jeg føler, jeg sidder og ser en fodboldkamp, men jeg spiller kampen. Det skal jeg have ændret. Vi anmoder os lige en pause. Kan vi score? Okay, det kan vi ikke. Ikke spil på den der kameravinkel. Hvad? Hvad er det? EA Sport Game Cam, den er helt ny. Den har jeg altså aldrig set før. Tele, det er den, jeg kører. Kan anbefales. Er der andre ting, jeg ikke lige kender til? Spillenavn indikator, ja. Jeg burde nok lave nogle indskiftninger, eller lige tænke over det. Det er faktisk ikke så godt et hold, jeg har. Jeg har altså lige en Messi, jeg egentlig gerne vil have ind i stedet. Jeg ved ikke hvor. Ved du hvad, vi tager lige en pause til. Så kan han lige få lov at overveje livet. For jeg skal have skiftet rundt. Det var da egentlig. Jeg har en god bænk jo. Godt. Jeg har 40 sekunder. Lad os se. Hvad gør vi her? Salah, han skal ind i stedet for Leimer. Og bang, så kan jeg bruge det røde dernede. Jeg ved helst, at Salah på toppen, men det er sådan set lige meget. Vi har Messi. Jeg har sådan en Golan. Han vil jeg også gerne have ind. Pepe. Det er svært. Jeg tror, jeg venter til pausen. Er han dit god? Jeg har ingen anelse. 15 sekunder. Messi burde jo komme ind i stedet for Hachi, right? Det gør vi. Han er ikke skills. Så har vi Royce på kanten. Er det en god ting? Vi bytter, så kan de finesse. Så har vi en enkelt tilbage. Vi venter til pausen. Det er god. Menuerne flyver godt nok rundt. Og så er det skråskrift. Fed detalje. Det er jo bare alle pengene værd. Nå, lidt normal kameravinkel. Græsset er anderledes. Det er det første, jeg kan se. Og så prøver vi at flyve afsted. Så vi kan finde Werner. Skyd, find den. Hvor tider. Godt gennempres. Ja. Mo, han er afsted. Det skulle jeg ikke have gjort. Salah. Ja, vi ligger indlæg til Messi. Så det er jo en god start, det her, kan man sige. Der kommer Werner inden om tavleværingen. Det er godt set. Modsat. Ja, den fik lige lovlig meget fart. Første 7 minutter. Bedre grafik, den har jeg ikke. Men ellers kan jeg mærke så meget forskel. Det er måske også for tidligt, det her. Det er en god aflevering. Det var heldigt, for det var faktisk ikke ham, jeg afleverede til. Helt modsat. Der ligger han. Egypteren. Salah, der er frispark. Kæmpe frispark. Jeg så det ikke. Er der noget anderledes her? Jamen, jeg skyder da. Det kan der ikke være to meninger om. Den her, den kan kun sidde lige i corner, er klar? Bang. Ja. Lautaro. Virgil. Ind på kroppen med ham. Jeg vil ind på kroppen. Det er håbløst forsvarsspil. Ryk keeperen. Jeg er bagud. Nice. Okay, det er lidt svært at skifte mand, for jeg vil gerne ramme centerbacken med det samme, så jeg kan nu køre op på Sahar. Jeg kommer så på den forkerte side af ham. I gider ikke høre undskyldninger. Vi kører bare videre. Så, Mo. Det er nu. Fine driblinger. Løbet får vi Timo. Cutbacket. Salah. Venstre skøjten. Finessen. Og keeperen beundrer den. Som jeg beundrer det her headset. Let's go. Mohamed Salah. It let's go, baby. Det er bare smukt. Det der, når keeperen bare står og bare kigger. Det gør det bare endnu federe. Så bliver du stille. Det tænker jeg nok. Der er bare mål. Der er bare offside. Men vi tipper den. Og skruer. Det brændt. Akade. Også fordi jeg vidste, der var offside jo. Bang. Ndidi. Skraldemanden. Sender Timo. Sikke en aflevering. Og den her. Den finesser vi. Han forventer, vi tipper den. Så vi finesser den. Timo. Ned. Ikke helt på knæ. Jeg er ikke fan af at gøre det på hvide shorts. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Nu er jeg blevet gammel nok og skal selv vaske tøjet. Altså, jeg sidder også i hvide shorts nu. Det kan man lige spotte. Jeg går altså ikke ned på sådan noget beskidt græs og gør det der. Men der er Timo anderledes. Og det er jo fair nok. Det er jeg ikke så meget at sige til. Ndidi, han ligger der. Han hygger. Broen. Messi, der kommer ikke nogen bro. Ved du hvad, så laver vi den nu. Er I klar? En lille bridge. Messi. Du er bare svag, Messi. Der skal trænes mere. Det er nu. Den kan kun gå ind. Der er ikke to muligheder. Lionel Messi. Bang. Green. Den er... Hvad? Bang. Ndidi. Det er fint jo. Messi. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg prøvede på. Ikke spørge. Lad være. Jeg sagde, jeg ikke skulle spørge. Jeg ved ikke mere, om jeg flækker ham her. Ej, så gør han det der. Jeg flækker ham alligevel. Det er kontaktsport. Ja, måske et gult kort. Ikke mere end det. Ja, det er fair nok. jeg elsker FIFA nogle gange. Det er så gode kombinationer her. Det er gode kombinationer. Det er for meget af det gode. Jeg skal bare skyde. Men det er så godt ud. Jeg fortryder det ikke. Der er lidt for meget plads. Så kom over til højrebenet. Tænk jer nok, for dig kan styr på det. Så fløjt dog, dommer. Fløjt. Ndidi. Bare have it ud. Have it. Værsgo. Have it. Okay, vi får nu pausen. Jeg skal bare ikke tabe min første kamp på PlayStation 5 Next Gen tingeling. Det skal jeg simpelthen bare ikke. Det er derfor, det er sådan lidt tryhard. Men det er nok svært at tage mig seriøst som tryharder i det her. Og det er også svært nok. 76% i afleveringsprecision. det går godt. Så er spørgsmål. Ændrer vi noget? Jeg tror, jeg bytter Salah og Werner bare for at få Salah op på toppen. Ndidi, han er fremragende. Han skal ingen steder. Røs, ikke så stor fan. Men det er fint nok. Vi beholder ham inden for nu. Direkte mål for kickoff. Bang. Værsgo. Det er ikke kun stille seriøst at lave giveaway. Det er åbenbart også mig, der bare fyrer bolden lige til modstanderen. Og han var ikke engang, altså han var FK endda. Ja, så er Messi afsted. Slip den til Werner. Slip den. Timo. Jeg har set Mo. Bare rolig. Jeg har set ham. Han får den der. Han får... Du skal du også løbe, Salah. Ligesom Røg, så bare bang. Tæt på. Men hvad er det for et løb på Salah? Nej, han ved det ikke nok. Det er... ja, ned med ham. Så rammer jeg ikke. Den ligger der. Modsat.
Se, jeg sagde modsat. Jeg havde også rykket keeperen til mit forsvar. Se det bare. Han havde nok ikke taget den alligevel. Ej, så går det altså lidt pludselig stærkt. Så kan han ikke følge med. Så er Salah altså afsted. Så rykker han ikke keeperen, det er lige meget. Ned fra målmanden af. Målsparket kort. Den ender hos Egypteren. Og han sparker den ind den her gang. Let's go, Salah. Tak til geni at smide ham på toppen. Siger det bare. Og en aflevering. Og så bare først skal jeg skuddet. Rebounden får vi ikke. Okay. Der var en, der ikke fader Salah. Han har også været lidt ondt ved dig. Det er også fair nok. Det er ufortjent. Det er ufortjent. Det er ufortjent. Det er ufortjent. Det er godt taget. Og det fortjent, han brænder. Ja, jeg er måske lidt presset ved nogen men jeg har styr på det. Bare vent, bare vent. Jeg redder den. Jeg callede det. Ja, bare roligt, jeg styr på det. Styr på det. Shh, slap nu af. Please. Okay, det er endelig. Jeg havde måske ikke styr på det. Åh, det er godt spillet. Så er Werner afsted. Og så kigger han tilbage. Han dobbelttapper kryds. Ja, jeg får flashback til Nolan and Darby med ballerinen der. Der scorede Hadir sig på en kontra. Så lad os lige sørge for, at det ikke sker. Please. Please. Let's go. Det var alt for tæt på, at det skete. Nu vil jeg se noget god bevægelse. Og en bedre aflevering end det der. Men vi er heldige. Vi får den med. Bruno. Bang. Salah. Lav den der. Salah. Den tager du ikke. Åh, Hugo. Come on. Der er bare heldigvis mål. Det er Van Dijk. Så der er Basse. Hvad laver du, Hugo? Pettis. Come on. Nu er jeg heller ikke heldig. Det er så nu. Kampen den er lukket og slukket. Så skal vi bare ned og lukke den. Afleveringen. Den er lort. Den får vi. Werner. Salah. Afsted. Hattrick. Til Salah. Vi skal træne afslutningen af morgen. Du skulle have scoret 90 mål den her kamp. Prøv at se, Bruno han kan noget magisk, er I klar? Han gør nemlig hvad der føler. Eller hvad han føler for Bruno. Han lægger den bare lige ind til Van Dijk. Jeg tror Van Dijk han hedder mig. Men vi vinder. Let's go. Jeg var faktisk sikker på at jeg ville tabe. Jeg havde hørt at det kunne være gode spillere på PlayStation 5. Og måske er det. Det var en hensynning til mig. Til Falkers Jul. Men ja, om 7-10 år eller sådan noget. Når PlayStation 6 udkommer. Og jeg sidder og tænker tilbage, hvordan var det da jeg fik en PlayStation 5? Hvad skete der? Jeg vandt min første kamp. Det var hvad der skete. Hvem ved, det kan være at spille PlayStation 5 VL herovre. Går 30-0. Eller 0-30. Nu ser vi. 79 i afleveringsprecision. Jeg skal arbejde lidt på de afleveringer der. Men igen, ny controller. Undskyldninger. Og ja, med det, så har jeg spillet min allerførste kamp. Jeg har fået testet det her headset inde i FIFA også. Hvor jeg bestemt varmt kan anbefale det. Jeg kan sige, jeg lå ikke mærke til, at jeg havde det på. Udover at jeg havde nogle lyde, der kom ind i øret. Det tænker jeg alt i alt viser, hvor godt headsetet det egentlig er. Så tusind tak til SteelSeries for at sende det her headset. En disclaimer, jeg faktisk ikke kom med tidligere, men jeg giver den til jer, der har set med helt til sidst. Den her giveaway, den var så kun i 24 timer. Den var her fra klokken 16, hvor den her video, den kommer ud i dag onsdag, til klokken 16 i morgen. Det er det eneste 24 timer, du har mulighed for at deltage. Så hvis du vil vinde det her headset, og selvfølgelig også alle de andre fede ting, så skal du altså være hurtig ud. Skriv en kommentar med, hvorfor du skal vinde. Smid din Instagram, selvfølgelig følg mig derinde. Og jeg er igen kæmpe skud ud til SteelSeries for at sponsorere headsetet, og give mig mulighed for at give tilbage. Det er julens tid selvfølgelig. Det er ikke hver dag, jeg har mulighed for at få en sponsor på kanalen, så jeg sætter kæmpe stor pris på det. Jeg sætter kæmpe stor pris på, at I sender en PlayStation 5. Det kan være, jeg kan få mulighed for at give sådan en væk i fremtiden. Det er desværre udsolgt, men jeg vil rigtig gerne give en til jer. Men ja, vi er nået til vejs ende i den her video. Nisse, hun er fremme. Julehumøret er fremme. Det er julens tid, og jeg er glad for at kan få mulighed for at give tilbage. Og det håber jeg selvfølgelig, jeg kan fortsætte med. Hvis I vil give bare en smule tilbage, det er helt gratis at like de her videoer. Det er gratis at subscribe. Hvis jeg på en eller anden måde i fremtiden kunne runde 100.000 og modtage sådan en plaque, det vil være den største gave som YouTuber nogensinde. Hvis man lige ser bort for alt det der, når man sådan uploader en video, så kommer der bare alle mulige fede kommentarer osv. Det værdsætter jeg synes så meget, så tusind tak for det. Jeg håber, I kunne lide videoen, som sagt. Hvis I kunne, så smid et like. Det er gratis. Subscribe selvfølgelig, hvis I er ny, og ses vel og spørg igen næste gang. Hej hej.